Og endelig skal jeg byde velkommen til Laura Sarvilina fra Virkala Stiftelsen. Det er for den stiftelse, vi har gjort alle de udstillede genstande næsten. Og så en kendt ven her af huset. Det er Esa Allerne, som er direktør for Finlands Instituttet i Danmark. Og han har efterhånden været så mange gange, så alle ved mere eller mindre, hvem han er. Men hjertelig velkommen til jer alle sammen. I vil få en hel masse at vide om udstillingens indhold og hvordan hele Virkala Foundationen den er opstået osv. osv. Jeg skylder her indledningsvis at sige hjertelig tak til de fonde, som har støttet udstillingen. Det er sådan, at det med at arrangere en kunstudstilling eller en designudstilling tømmer med 25-50.000 kroner på lommen. Det er en saga blot. I dag koster det 100.000 at gennemføre de udstillinger, vi arrangerer her i huset. Og hver gang skal vi ud og tække og bede de forskellige fonde, og hidtil er det gået glimrende.